Hej, jeg hedder Jakob, og denne video var kun 90 sekunder, så hold lige fast. Du ser den, fordi du enten har fået den af mig, eller så har nogle andre i mit netværk delt den med dig. Finanskrisen satte en ny dagsorden. Ting bliver aldrig som det var i gamle dage. Dem, der er proaktive, er dem, der vinder. Kvalitet er kommet foran kvantitet. Det fandt jeg ud af for et par måneder siden. Jeg arbejder som selvstændig konsulent og havde brug for at se efter varm markedsføring af mine kompetencer. Jeg fandt et genialt koncept. Det hedder Business Network International, også kaldet BNI i daglig omtale, og et referencenetværk. Den gruppe, jeg sidder i, er der 32 faste medlemmer, og den første ordre på 72.000 kroner kom i hus efter kun 2,5 måneder. Men faktisk er det kun en dråbe i havet i forhold til resten af BNI. De sidste 12 måneder alene har BNI-medlemmer indrapporteret meromsætning på 295 millioner kroner alene i Danmark, via personlige referencer. Det tilsvarer, at den gennemsnitlige omsætning per medlem per år er på 306.664 kroner. Det er ikke småpenge. BNI vokser med rekordfart i København. Fredag den 29. januar er der kick-off for den nye Ørestad-gruppe, hvor der allerede sidder 21 faste medlemmer, som ikke kan vente med at dele referencer ud. Men de leder efter nogle flere at lege med. Kunne det være dig? Hvis du har lyst til at se, hvad det hele handler om, så klik på linket forneden og meld dig til i dag. Vi glæder os til at se dig, om ikke alt for længe. Du er også velkommen til at finde mig på Facebook eller LinkedIn og stille mig yderligere spørgsmål. Eller ringe til Kenneth Hagen på nedenstående nummer, som er ansvarlig for gruppen. Ha' en fantastisk dag.